Nogle svinebesætninger er smittet med en sygdom, der hedder svine-MRSA, og den kan også godt smitte mennesker. Og her har jeg et datasæt for, hvor mange personer i Danmark, der var smittet med svine-MRSA fra 2007 og til 2014. Og nu kunne vi godt tænke os at regne lidt på de her tal, og prøve at se, om vi kunne lave en prognose for, altså prøve at lave en forudsigelse for, hvor mange personer, der måtte blive smittet med MRSA, eller vil være smittet med MRSA i 2015. Så nu vil vi starte med at plotte de her tal ind i Excel og tegne et, sætte dem ind i et koordinatsystem. Så er jeg inde i Excel, og jeg har skrevet tallene fra tabellen ind. Årstallene har jeg i den her kolonne, og så har jeg i stedet for at regne på årstallene, så har jeg sagt, at vores x-variabel, i stedet for at angive årstal, så skal den angive antallet af år efter 2007. Så jeg indfører altså et nyt år 0, som er 2007. Så her har jeg mine x-variable. Og y er antallet af personer, som man blev, eller som blev konstateret smittet med MRSA. Og det er dem, der står her. Det er dem, vi kender. Der kan jo selvfølgelig sagtens være personer, som er smittet, og som bare ikke har fået konstateret smitten. Så de her data, det er altså data for personer, som man har målt er smittet med MRSA. Og nu vil jeg så lave et diagram, det vil sige, at jeg vil sætte tallene her ind i et koordinatsystem. Så jeg skal lave mig nogle punkter. Altså det første punkt hedder 0,14, og det næste 1,64 osv. Så jeg markerer lige de tal, som jeg vil have med. Jeg kan godt markere x og y rækken med også. Og så går jeg op i diagrammer. Og så vælger jeg det, der hedder punktdiagram. Typen, det er den her punktdiagram med mærker. Sådan. Og så kan jeg se, at jeg har fået sat de her punkter ind. Det er dem, der svarer til mine datasæt. Så sletter jeg lige den der. Jeg laver lige en lidt bedre overskrift her. Sådan. Og nu kigger jeg på mine punkter, og jeg kan se, at de ligger jo i hvert fald ikke på en ret linje. Så det vil ikke være så rimeligt at antage, at de kan beskrives med en lineær model. Men jeg kunne jo godt tænke mig at lave en model, som beskriver de her data. Fordi hvis jeg laver en model, så kan jeg også bedre lave en prognose ud fra modellen. Nemlig hvor mange smittede der vil være i 2015. Det jeg kan gøre, det er, at jeg kan lave en tendenslinje. Det hedder det i Excel. Så jeg højreklikker på et af datapunkterne. Og så går jeg ned, hvor der står tilføj tendenslinje. Så kommer der sådan et vindue frem her, og så er der forskellige tendenslinjer. Hvis jeg nu troede på, at mine data kunne beskrives med en lineær funktion, så kunne jeg tilføje en lineær tendenslinje, men det synes jeg ikke ser realistisk ud. Så jeg tror måske snarere, at det kunne være en eksponentiel funktion, der beskriver de her data. Så jeg vælger eksponentiel, og så går jeg lige ind i indstillinger og vælger at se ligning i diagram. Så får jeg nemlig vist regneforskriften for den eksponentielle funktion. Og jeg vil også gerne have vist R kvadreret. Det kommer jeg lige tilbage til, hvad det betyder. Og jeg kunne også godt tænke mig lige at få forlænget tendenslinjen en lille smule. Ja, stregen kan jeg også lige lave rød, kan jeg forestille mig, og måske lidt tyk. Sådan. Så har jeg fået tegnet den eksponentielle
graf, som passer bedst med punkterne. Det vil sige den graf for en eksponentiel funktion, sådan at punkterne ligger tættest muligt på den. Og regneforskriften, den har jeg faktisk herinde. Jeg lige formaterer det lidt. Ja. Jeg kunne også godt tænke mig lige at få de her linjer væk. De her vandrette linjer. Jeg højreklikker bare på dem og siger slet. Sådan. Ja. Så har jeg fået jeg har fået tegnet grafen for en eksponentiel funktion. Regneforskriften for den eksponentiel funktion, det er den, der står her. Og R i anden, det er det, der hedder forklaringsgraden. Det er et mål for, hvor godt punkterne passer med grafen her. Altså, hvor godt beskriver den her model de data, vi har. Og den her R i anden værdi, den her forklaringsgrad, den skal helst være så tæt på 1 som muligt. Og 0,946, det er rimelig tæt på 1. Så den beskriver rimelig godt de her data. Ja, det næste, der måske springer i øjnene, det er, at det er en lidt mærkelig regneforskrift, fordi der står y er lig med 18,278 gange med e opløftet i 0,579 gange x. Og det der e, hvad er det for noget? Ja, e, det er en konstant, ligesom pi. Den har en helt bestemt værdi. Det hedder Euler-konstanten. Og der kan vi lige omskrive den til, vi kan lige omskrive den her regneforskrift, så den ligner de eksponentielle regneforskrifter, vi kender. Ja, vi har altså fået en regneforskrift her for en eksponentiel funktion. Og bogstavet e her, det står altså for Euler-tallet. Og Euler-tallet er en matematisk konstant, lidt ligesom pi. Den kan heller ikke skrives med endelig mange decimaler. Og den optræder også på lommeregneren. Den kan I finde på jeres lommeregner. Nu vil jeg så prøve at skrive regneforskriften på den sædvanlige måde, som b gange a i x'te. Og b, det er begyndelsesværdien, og det kan vi nok godt se, at det må være 18,278. Men spørgsmålet er så, hvad a er. Jeg minder lige om en potensregneregel, som hedder p opløftet i potensen m gange med n. Det er det samme som p opløftet i potensen m, og så det hele i potensen n. Og hvis vi lige kigger et øjeblik her, så har vi jo e opløftet i potensen 0,579 gange x. Og det svarer jo lidt til m gange n hernede, ikke? Så hvis m svarer til 0,579, og x svarer til n, og e og p svarer til e, så kan jeg altså omskrive e opløftet i 0,579 gange x. Det kan skrives som e opløftet i 0,579, det hele opløftet i x. Sådan. Og så er der, så det der står her i parentesen, det bliver faktisk vores a. Så lad os prøve at regne det ud. Så vi har altså e, den står her. Og den skal opløftes i potensen. Så det kan vi se, det giver 1,784, hvis vi runder af til 3 decimaler. Vi har altså, at a, den er 1,784. Så alt i alt, så får vi altså en model, der hedder, at y er lig med i x'te. Så det er altså vores model. Og den kan vi jo så bruge, når vi skal lave en prognose. Vi vil jo gerne vide, eller vi vil gerne give et kvalificeret bud på, hvor mange personer, der må blive konstateret smittet med svine-MRSA i 2015. Men 2015, det svarer jo til x lig med 8, fordi x jo betegner
antal år efter 2007. Så det indsætter jeg bare i min funktion. Og når jeg regner det ud, så får jeg 1.875. Det vil sige et kvalificeret bud på, hvor mange personer, der vil være smittet med svine-MRSA i 2015, eller i hvert fald hvor mange, der vil være konstateret smittet, det er 1.875 personer. Ja, lad os lige samle lidt op på det. Vi startede altså med et datasæt, og der siger vi, at den uafhængige variabel x skal betegne antallet af år efter 2007, fordi 2007 var det første år, vi havde et tal for antallet af smittede. Og y skal betegne antallet af personer, der er smittet med svine-MRSA. Og så gjorde vi det, at vi afsatte punkterne i et koordinatsystem, gik ind i Excel og gjorde det. Og det er de blå punkter her. Og så tilføjede vi en tendenslinje, det er den røde. Og der var forskellige muligheder for tendenslinjer. Men da punkterne jo ikke ser ud til at ligge på en ret linje, så skal man ikke vælge en lineær tendenslinje. Så nu prøvede jeg med en eksponentiel tendenslinje, og den ser ud til at passe meget pænt. Så fik vi også Excel til at regne regneforskriften ud. Så regneforskriften for tendenslinjen, så den har vi her. Og nu skal vi se på at få den omformet til den almindelige eksponentielle funktion, som vi kender den. Altså vi skal af med den her konstant e, og have fundet vores fremskrivningsfaktor a. Ja, så her har vi altså den regneforskrift, som Excel gav os. Og e, det bogstav e her, det er bare en matematisk konstant. Det er Euler-tallet, og det har en helt bestemt værdi, ligesom pi. Det kan ikke skrives som et tal med endelig mange decimaler, så decimalerne her de fortsætter altså uendeligt. Men heldigvis så er tallet indbygget i alle lommeregnere. Og det vi så gjorde, det var, at vi så på, at e opløftet i 0,579, det regnede vi lige ud til 1,784. Og det vil sige, at regneforskriften kan altså skrives på den sædvanlige form her, hvor vi har, at vores begyndelsesværdi b er 18,278, og fremskrivningsfaktoren a er 1,784. Og nu når vi har en model, så kan vi jo bruge den til at lave en prognose for 2015. Vi vil gerne vide, hvor mange smittede er der mund i 2015. Og 2015 det er 8 år efter 2007, så det vil sige x er 8. Og så regner vi y ud, det vil sige, at vi indsætter x lige med 8 heroppe i regneforskriften, og det giver, hvis jeg runder af til et helt tal i hvert fald, 1875. Så ifølge den her model for antallet af smittede med MRSA, ja, så vil der være 1875 smittede i 2015. Og lad os se på den her værdi R i anden. R i anden, det er forklaringsgraden, og forklaringsgraden er et mål for, hvor tæt datapunkterne ligger på regressionslinjen, eller vi kalder også den her for tendenslinjen i Excel. Tendenslinje og regressionslinje, det er sådan to ord, der betegner det samme. Så jo tættere er i anden forklaringsgraden ligger på 1, jo tættere ligger punkterne på grafen. Og dermed i en eller anden grad jo bedre beskriver modellen de data, som vi oprindeligt startede med. Og alt det her, det kalder vi eksponentiel regression. Eksponentiel, fordi det er en eksponentiel funktion, vi bruger. Og regression, det er, fordi vi prøver at tilpasse, eller prøver at finde en kurve, en model, der passer med nogle datapunkter. På samme måde kan man også lave lineær regression, og man kan lave potensregression, og man kan også lave andre typer regression.